Røsk. Yes, så er tilbage. Nej, når jeg har de der splinter nye fly, som jeg kun har to af, som har 100% booking, så er der nok noget, der tyder på lige at skulle hæve prisen 10%. Fordi så er flyet så godt, og mit produkt er så godt, at jeg vil kunne hæve prisen lige en lagen til et hak mere til 20%. Men det betyder så også, at jeg skal tage sted og lave noter og sådan noget. Så skal jeg til at sidde og have sådan noget og et stykke papir. Så skal jeg have sådan et papir og sidde og lave noter og sådan noget. Ja, hvor mange, jeg kan ikke huske, hvilken procenter jeg har sat ruterne op på. Så det mangler de så. Fordi der er jo ikke nogen, der står ikke, at de får et pris plus 20 på rutens pris. Det er altså lidt nemmere, hvis der stod det. At man kan se, hvad er prisen sat til i forhold til i procentvis, så når man går ind og vælger plus 10% eller 20% sådan noget, så burde der jo stå, når man går ind og kigger på ruten, burde der stå med det samme, hvilken, i forhold til default pris, hvad er prisen sat til og sådan noget. Ej, så skal jeg til at sidde med noter og sådan hente en nu, jeg har bare ikke overskud til det, jeg har heller ikke plads, du, så jeg kan ikke sidde, der ligger ledninger og mus og sådan noget over det hele. Så skal jeg sidde, og man er nødt til at lige have et stykke papir klar. Det kan lige ligge dernede. Nej, så mange, som jeg har mange ruter nu jo. Så jeg ved heller ikke, hvor mange ruter jeg har og sådan noget. Fordi det er jo også derfor, så jeg ikke, jeg ved ikke, hvor mange ruter. Jeg har mange ruter, over 50 måske. Så meningen, det er hver enkelte rute, man skal gå ind og behandle jo. Ja, det er hver enkelte rute, man skal gå ind og analysere sådan lidt. Jeg har bare ikke over, jeg har ikke overskud til det. Og det er så ham her. Se, han har 294 byer, han flyver til, han er bare åbnet, så er han 21.000 ansat. Factor figures. Han flyver til 173 lufthavn. Og 6.000 flyvninger, 170 lufthavn. Det er så noget andet op. Jeg havde 153 flyvninger til 28 forskellige lufthavne af sidste uge. Altså under 200 flyvninger. Han har 6.000 flyvninger om ugen. Så godt se, der er så noget andet op spil. Så altså, jeg tror ikke, jeg vil have overskud til det, fordi det vil slet ikke kunne overskue.
Så i hvert fald skal fat i nogle, der var nogle flere af de der med, så jeg har ikke penge, der var nogle af de her. De er der faktisk stadigvæk. Der er to af dem her, som jeg faktisk godt kan bruge. Så jeg har, jeg skal også betale de penge. Og de er faktisk meget billige. Under 500.000 faktisk, og de er kæmpe store. Så der er ikke nogen, der byder. Der var ingen, der byder på den der. Som så byder på den anden der, havde jeg faktisk chance for at vinde sådan en. Så det så den kunne sidde flyve mellem London, Dubai for eksempel. Der har vi Royal Danish Air Company. Der startede den 6. her. Jeg har nok en dansker, der har det. Han har så tre af dem. Brugte han, tager også, brugte han og lejede, prøvede at bruge det, og han har også en af dem der. Så han skal så nok flyve hen. Flyver til New York og sådan noget. Og han har startet den 6. Den 6. Han har startet snart 20 dage siden. Nej, det er der ikke. Det er kun den 19. Han har ikke startet så mange dage siden. Du kan også se hans økonomi. Han har 3 gange C økonomi. Jeg har ikke rigtig nærmest London Heathrow. Jeg har ikke rigtig noget flyvning. Jeg har ikke noget flyvning. Nej, der står også Royal Danish seems to be in a financial troubles. To survive its last weekend closing, it was granted. Det var, den har fået et redningslån. Så det var som den 30. på dag siden. Det var så den 20. faktisk i morgen. I morgen skal jeg betale næste gang. Så går han sikkert konkurs. Så skal vi lige prøve interlining, så kan vi da se. Så får vi en, han går sikkert konkurs. Så kommer der nogle flere fly på markedet i dem. Airfly. Det er så de gode langrækkende, det er på den måde, de kommer dukker op der. Så, men jeg har så kun 1,2 mulighed. Jeg skal betale en masse penge. Altså, jeg skal have 1,5 million til mit weekend, og så kunne jeg så, har jeg så opsagt leasing på den ene fly. Det gør, at jeg skal have 1,5 million. Og så får jeg 2,5 millioner, og de 2,5 millioner er nok til at betale resten. Og det er så det fly, det er det fly til New York. Det der. Som jeg har lagt, jeg har lavet sådan nogle grupper, det er det her. AAR, det er det, som flyver til New York. Så, men altså, hvis det giver 25.000, så overvejer jeg at beholde det, for det er meget godt at noget, have noget, som noget, de er glade for, og så bare man giver en lille overskud, det er med til at holde min omsætning op, jo. Jeg ved det ikke, så, men altså, hvis jeg opsiger kontrakt, altså, jeg tjener jo stadig ikke nogen penge, jo. Så hvis jeg nu, det er fordi, jeg har leaset så mange nye fly. Det er ikke fordi, jeg ikke tjener penge. Det er fordi, jeg har leaset nye fly, og mine penge er gået ind i depotetum. Så jeg er oppe på 2,6 millioner. Så det er jo faktisk... Men jeg skal så også betale 1,5 million. Jeg har de der 2,5. Jeg skal spare nogle flere penge op, fordi jeg har mange leasing nu. For flere fly, jeg får mere, skal jeg have i leasing.
Så jeg skal, kan ikke blive ved med, at jeg bliver nødt til at have minimum 2 millioner eller sådan. Jeg kan ikke blive ved med, at lige snyde ting ned til, jeg har ned til 0. Samme måde jeg gør med min kreditkort. Nu til at have en buffer. Nu til at have sådan et minimum portion af penge. Jo. Så. Så det vil jeg godt have, men altså jeg skal også bruge pengene selv, så det gør jeg så ikke. Så der er ellers to af dem. Kan få dem til en halv million, super billigt. Kæmpe fly, og de har fem grønne. Nej, det er derfor jeg tænkte måske bedre, jeg fik de der 5 millioner ud. Så jeg kunne få 10, jeg kunne få at have 10 af sådan nogle fly. 10 af de fly for 5 millioner. Og så er der garanteret også nogle af dem nu, men det nytter ikke, jeg har ikke pengene. Jo, der er sådan en der. Der er sådan en 300 model. Ej, hvad der er, den er simpelthen for billig. Jeg er nødt til at byde på den. Den er simpelthen for billig. Jeg er nødt til at prøve at byde på den. Så 400.000. Så den er simpelthen for billig der. Så det nytter ikke noget, der er noget, der er billigt, for jeg skal bruge de der 1,5 millioner, så må det være, jeg har 800.000 nu, så plus koster det også penge at installere kabine og sådan noget. Så må jeg stoppe nu, for ellers har jeg ikke, pengene til, fredag. Jeg skal bruge de der 1,5 millioner. Så jeg tror også, vi lige tager en pause nu. Vi tager en pause kl. 11, så jeg vil se noget video. Det er så fire videoer. Nej, jeg må stoppe. Jeg vil lige se, om jeg vinder det der. Vi tager en pause en time.